Det er Philip fra Fairpris. Hej Philip. Jeg tænkte på, om du kunne hjælpe mig med, at mine faste udgifter kunne stige en del. Nej, det kan vi desværre ikke hjælpe med. Her hos Fairpris, der er vi gode til at lave komplette solcelleløsninger, og der vil dine faste udgifter altid blive sænket. Okay, så I kan slet ikke hjælpe mig med bare, at den kan stige bare nogle tusind? Hvis du gerne vil have en dyrere elregning, så skal du sådan set ikke gøre noget. For per 1. juli, der vil alle danskernes afgift på elen komme til at stige med godt og vel 1 krone. Så det vil helt automatisk gøre, at du vil få en højere elregning. Så jeg skal bare slet ikke gøre noget, så får jeg bare en meget større regning? Ja, lige præcis. Du skal bare lade det være, så vil din elregning helt automatisk blive dyrere. Du skal i hvert fald slet ikke købe solceller. Ej, tusind tak for hjælpen. Ja, det var så let. Kan du have en rigtig god dag. Er du også træt af, at din elregning er styret af mange udefrakommende ting? Hvis du køber en solcelleløsning, så garanterer jeg dig for, at din elregning den vil blive billigere. Hop ind på vores hjemmeside, bestil et opkald, så kontakter vi dig inden for 24 timer.